Hej. Hej. Ja, vi har fundet ud af, at jeg har den profetiske nådegave. Ja, jeg har Apostlenes nådegave. Ja. Så Nej, så det er vi faktisk glade for at få den. ja, jeg er også glad for den. Jeg har for eksempel apostlen Jakob. Ja, og så er jeg profeten Elisa. Er du det? Ja, Så er jeg apostlen Johannes. er du? Ja. Så, Nu er jeg apostlen Paulus. Nej, nu så er jeg Ezekiel, så er jeg ham der profeten Ezekiel. Nå ja. Og Isaias. Ja. Så er jeg apostlen Daniel. Så ja. Og Habakkuk. Ja. Jeg er Habakkuk. Nu? Nu er jeg. Ja, okay. Jeg er også apostlen Peter. Apostlen Peter er nu. Det er også. Jeg er også. Så jeg er også Jeremias. Jeremias er jeg også. Ja, okay. Ja. Så er også apostlen Kim. Ja. Bodil. Jeg vil ligne Daniel. Og jeg vil ligne Ruth. Og jeg vil ligne Daniel. Og jeg vil ligne Ruth. For Daniel er en profet. Og Ruth, hun er en Kvinde. apostel. Kvinde. Jeg vil ligne Daniel. Og jeg vil slå en Ruth. Nej.